Hej, mit navn er Navina, og jeg holder snart en workshop. En dag, som jeg lige har lyst til at fortælle om. Det er oppe i Nordjylland, oppe i Thyholm. Og jeg er blevet inviteret derop af en, der hedder Dotea. Og kurset, eller workshoppen, eller dagen, eller hvad du nu vil kalde den, det er faktisk en dag for kvinder. Det er en dag, som styrker vores feminine essens, og som vækker naturen i os. Den natur, som jeg står midt i lige nu. Den natur, som jeg bare kan mærke den har en livspuls, en naturlig puls i sig, som vi kvinder også har i os, som alle mennesker selvfølgelig har i os. Men nu er det lige for kvinder, den her workshop. Nu skinner solen lige ind over her. Og workshoppen, det går meget ud på at vække og få kontakt med de feminine sider, som vi har i os i forvejen. Som måske ligger lidt i dvale, fordi de ikke bliver næret og brugt i dagligdagen. Så der vil være fokus på at vække de kvaliteter. Og det er, hvad er de kvaliteter så for nogen? Det er blandt andet det der med at kunne lytte til sig selv, kunne lytte til sin indre stemme. Det er at have fat på og hvile i sin feminine essens, sin naturlige væren som kvinde faktisk. Og det er at have kontakt med den livspuls, som vi har i os. Og det er selvfølgelig en rejse, som vi er på her i livet. Det er jo ikke noget, vi sådan lige fikser og bliver færdige med, for det er nemlig ikke noget med det feminine flow at gøre. Når vi bare vil hurtigt vil fikse det, og så er vi færdige med det, og så er vi feminine. Det er en lang livsrejse, som jeg synes er meget, meget spændende. Og jeg glæder mig til at møde alle jer, som kommer på den workshop også. Fordi det er ligesom en stamme. Vi mødes i stammen, og så fejrer vi livet og hinanden. Og der vil være forskellige øvelser selvfølgelig, og der vil være dans, der vil være bevægelse, der vil være noget med stemmen også, og man skal helst ikke kunne synge i forvejen. Ej, det må man selvfølgelig gerne kunne, men det er bare for at sige, at alle er velkomne med den stemme, man nu har, med det sind, man har, med den krop, man har, med den kreativitet, man har, med bare som man er. Lige præcis som du er. Og der vil være, nu skal jeg se om jeg kan pege, her under videoen, der vil det være noget info, som du kan læse, og der vil være et sted, hvor du kan tilmelde dig til den her workshop, som er den 7. juni oppe i Thyholm. Det er en søndag. Og så er der ikke andet tilbage at sige, at jeg glæder mig til at se jer. Hvis der er noget, I vil spørge om, så kontakt mig, Navina eller Dotea. Og vi står som sagt her under videoen. Så nu vil jeg lige vise dig lidt af naturen her omkring. Så du vil også få gode fif og redskaber og stemninger med dig hjem til din dagligdag, så du efter workshoppen kan gå videre med at fordybe dig. Virkelig fordybe dig i livet, som det er. Ja. Og det handler meget om fordybelse og nærvær og saft og kraft og væren. Vi ses.